Vi er i dag på besøg hos Havørred Fyn i Odense. Vi er her i SCI utrolig glade for, at vi har mulighed for, og vi har fået lov til, at støtte et projekt, et Havørred-projekt, som det kører herude. Vi glæder os helt enormt til at støtte det her projekt, og vi glæder os rigtig meget til at få en rundvisning og se, hvordan de formår at opdrætte og udsætte mere end 350.000 fisk hvert år i de fynske farvande. Vi er utrolig stolte af at kunne støtte sådan et projekt, som Havørred Fyn gør her i dag, for det passer jo perfekt ind i vores hovedformål at støtte conservation. Og vi er rigtig glade for, at vi kan overrække dem en check på 50.000 kroner, som vil komme til gavn og forbedre havørredbestanden i de fynske farvande.